Hyggefis elsker jordbær, og nu kan du få en Beautiful skoletaske, penalhus, bæltetaske eller endda et tabletcover med det helt nye design. Find det og meget andet på bedunner.dk. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til Speed Draw, som altså er en slags tegnekonkurrence i Roblox. Lidt ligesom Pixel Painters inde på Hypixel-serveren i Minecraft. Jeg skal tegne efter det tema, der hedder Alien. Altså, jeg har let efter en god version af sådan et spil her i 100 år. Men om jeg har fundet det endnu, det skal vi jo så finde ud af. Jeg har prøvet at gennemføre en runde, hvor det gik super dårligt, selvom jeg synes ikke rigtig, jeg havde den dårligste tegning. Men nu må vi jo se, hvordan det går. I hvert fald så håber jeg, at du har en super dejlig dag. Det vil jeg da i hvert fald sige, jeg har. Jeg er lige kommet hjem, og nu skal jeg tegne en alien. Jeg ved ikke, hvorfor jeg starter med at tegne en måne, men det gør jeg. Jeg vil sige, at det havde nok været en fordel, hvis jeg havde været så smart at bruge min iPad, men jeg gider simpelthen ikke at sidde og optage på iPad'en. Det gider jeg ikke. Jeg bruger computeren. Så måske har jeg sådan en lille ulempe i forhold til nogle af de andre måske. Men man har kun 3 minutter til at tegne, og jeg er ikke gået i gang med min alien endnu. Hvor skal han være? Jeg tegner ham her. Sådan der. Det er hans hoved, ikke? Men hvem siger, det er en han? Kan alienerne ikke godt være piger egentlig? Jeg ved det ikke rigtigt. Men hvad jeg ved fra Pixel Painters, det er, at det plejer at være en super god idé, hvis man sådan har skygger med og sådan noget, men det er jo svært at have skygger med, når man ikke har særlig meget tid til at tegne. Okay, det bliver lige lidt hurtigt det her, og så står han lige der og sparker ind i billedet. Jeg tror, han er ved at danse noget dans, måske noget træskodans. Han har i hvert fald træsko på, kan vi se her. Det er træsko. Han skal have nogle øjne. Ret små, eller ret store, men med en ret lille pensel. Sådan der, ikke? Det er sådan, alle alien-øjne ser ud. Bortset fra det andet, for det skal være spejlvendt. Så cirka det samme, ikke? Vi prøver bare lige at gøre det spejlvendt. Sådan der. Nu blev det lidt større. Sådan der. Og så skal vi have nogle skygger i, eller nogle highlights hedder det. Jeg føler ikke, jeg er god til det her. Og så lige en smilende mund. Eller sådan en halvglad mund, ikke? Jeg skulle lave alienfinger. Jeg har købt sådan en Game Pass, så jeg kan vælge nogle af de seneste farver, jeg har tegnet med. Hvilket er ret smart. Aliens har 4 fingre, har de ikke det? Det ved jeg ikke. Nogle siger 3. Han er færdig. Er han ikke? Jeg har i hvert fald ikke særlig lang tid tilbage. Vi laver lige nogle stjerner. Det kunne man ikke. Sådan der. Det var det. Så skal vi altså vurdere, om jeg er god til det her eller ej. Okay, vi starter med min. Så er det jo bare op til folk, om de synes, at min den er bedre end deres. Og så er der den her. Okay, det er en helt anden slags alien end den, jeg har tegnet. Det synes jeg faktisk er meget godt. Vi giver den 3. Ikke fordi der er udførselen, den er sådan vildt god, men altså, der er noget kreativt, ikke? Her kan jeg ikke umiddelbart se en alien, men i det mindste er der en UFO. Vi giver den 2. Vi er lidt gavmilde i dag, ikke? Hvad? Er den der alien i gang med at spise et eller andet, eller sådan noget? Vi giver den 3 også. Den er også sej. Og hvad så den her? Den ligner lidt min. Det er vel egentlig også meget godt. Jamen, den får også 3. Hvad er det her? Justine? Ej, det ligner overhovedet ikke en alien. Ej, det ligner en snemand. Ej, det bliver altså 2, fordi jeg kan ikke helt lige... den er cute! Ej, den er god. Den giver vi 4. Altså, hvis stregerne havde været lige og sådan noget, så havde den måske fået 5, men ideen er god, og der er gjort noget af det, ikke? Den der, den ligner også bare min. Den giver vi 3. Ej, der er mange med i den her runde. Det er hyggeligt. Juhu! Okay, og så er det tid til at finde vinderen. Ja. Sådan! Jeg vandt! Men der er 2, der hedder Manon. Og de kom på 2. og 3. pladsen. Ej, hvor sejt! Jeg blev slet ikke placeret i den første runde, så det var rart. Og vi var endda kun 4 med, så alle andre end mig blev placeret. Det vil sige, at jeg havde en sidste plads. Men det er en super god start. Super, super duper god start. Jeg synes, vi skal prøve en runde mere. Jeg synes, det er helt vildt sjovt at lave sådan nogle tegnekonkurrencer. Og så kan man se os herovre. Prøv at lade os se, man. Min alien med træsko på. Okay, vi prøver igen, og denne her gang, der skal vi tegne en båd. Så tror jeg, vi skal have en havfarve, og det skal være den der. Der laver vi lige det hele, og så skal vi have en himmelfarve. Det kunne være denne her. Så gør vi lige sådan her. Vi laver lige nogle bølger, ikke?
Vi kunne faktisk bare gøre penslen stor, fordi det kommer nok til at tage noget tid at male det her. Helt vejen rundt. Det bliver så godt. Vi skal også lave en båd på et tidspunkt. Vi skal ikke kun lave et hav. Men jeg tænker også godt, at vi kan... så kan vi gøre sådan her, sådan, så det bliver lidt mere specielt. Og sådan der, altså laver vi nogle bølger også. Ja, ja, det skal nok blive godt. Hvor er den der farve? Hvorfor står den ikke inde i Recent Colors? Hallo? Det var den der? Hvorfor er den ikke herinde? Jeg kunne godt bruge sådan en color picker. Det har vi ikke, men så kunne jeg selvfølgelig have brugt den her farve til at male med i stedet for. Og så havde vi slet ikke haft det problem. Vi gør sådan her. Så maler vi lige sådan det meste af det, og så er det super godt. Jeg har kun 1,5 minut tilbage. Jeg har brugt halvdelen af tiden på at lave hav. Okay, det var en super dårlig idé. Nu laver vi bare en båd, ikke? Stor oven i krabat. Sådan der. Og så maler vi den i denne her farve. Jeg tegnede ved siden af. Der skal være plads til et sejl og alt muligt, og jeg har kun 1 minut tilbage. Den der? Ja. Jeg kunne godt tænke mig en lidt mørkere brun farve. Fordi så kunne vi nemlig putte... den er overhovedet ikke mørkere. Så kunne vi putte den her ind. Og så maler vi over med denne her. Og så skal vi have det her... Det er trappælen. Hvad hedder det? En mast. Vi skal have en mast. Den er lidt tyk. Det gør ikke noget. Og så skal vi have noget hvidt sejl. Gerne sådan lidt gulligt i det. Så gør vi sådan her, ikke? Og måske skal vi lige lave en skygge. Der er lidt mørkere. Og så gør vi sådan her ovenpå. Ja, this is looking good. Vi har næsten ikke mere tid tilbage. Vi har næsten ikke mere tid. Nej. Jeg er færdig. Jeg er ikke færdig. Vi gør også lige sådan her. Bum, sådan. Jeg er færdig. Jeg nåede lige at blive færdig. Nu starter vi ikke med mig igen, vel? Jo, det gjorde vi. Hallo? Hvorfor starter vi med mig hver gang? Jeg ved ikke, måske var det en god ting, for jeg vandt jo trods alt. Vi kan lære fransk i chatten. Faktisk skriver bateau. Det betyder, det betyder båd på fransk, tror jeg. Det giver vi, det er en træ af dig, det er ret og sådan noget, ikke? Jeg tror, det betyder båd, fordi jeg har altid haft det sådan. Enten så er det bateau eller gâteau, og det andet betyder kage. Så det er nok bateau. Det her, det er jo sådan en slags ubåden, ikke? Og den er jeg altså ikke så glad for. Den er cool nok. Er det sådan en Titanic situation, eller er der en, der er ved at... det kunne være, han er ved at kaste hende ud over. Den får 3, men på den anden side, båden er også ved at flække, ikke? Det er også en ubåd. Jeg er altså ikke så glad for de der ubåde der. Jeg synes ikke, det er en rigtig båd, men den får også 3. Så er der den her. Den er også ved at drukne. Den får altså også 3. Jeg kan godt lide farverne til gengæld. Den der ligner min. Det bliver også en 3'er. Det er sådan en god standardstemme, er det ikke det? Så er det tid til at finde vinderen igen. Jeg blev slet ikke placeret den her gang. Nå, jeg synes ellers, jeg havde en god båd. Nå, men det er også okay. Jeg kom på sidste pladsen. Hvordan? Hvorfor? Var det fordi, jeg vandt i sidste runde, og så synes de ikke, man har fortjent det igen? Kunne da godt være, det var sådan noget med det. Jeg synes da, det var ikke den grimmeste båd, vi nogensinde har set. Nej. Lars Rundkirkes båd var åbenbart bedre end min. Jeg må øve mig lidt. Det næste tema, det er Mariehøne. Jeg ved præcis, hvad jeg skal tegne. Jeg skal have en blå himmel, og så skal jeg lave et grønt blad, som vi tegner herop. Og så gør vi lige sådan der. Ups. Jeg er så god til blade. Ja, det lover jeg. Så fylder vi det lige ud. Og jeg skal nok lige være med og bruge al tiden på at lave blad nu. Men det kommer jeg lidt til. Bare lidt. Jeg kunne godt tænke mig nogle flere redskaber. Bare sådan en malerspand, hvor man bare kan udfylde herinde, og ikke sådan hele lærredet. Jeg skynder mig lidt nu. Og så laver vi lige sådan en... sådan en grøn streg her. Og så er vi klar til Mariehøne, er vi ikke? Vi kan lave alt det rundt om bagefter. Nu laver jeg en Mariehøne. Vi laver først en sort bund, fordi de er sorte på buen. Og så laver vi nogle ben, der går ud allerede her. Jeg kan ikke huske, hvor mange ben de har. Jeg tror, det er 6, men jeg er ikke sikker. Sådan der, og så et sort hoved. Når jeg gør det på den her måde, så gør det nemmere at tegne ved siden af den røde farve. Hvis man bare skal tegne den røde farve henover, så er det meget nemmere. Sådan der. Jeg synes, det går godt allerede. Stop nu. Stop så med at tegne forkert. Jeg har lige sagt, det går godt jo.
Sådan der. Og så en lidt mørkere rød farve, tror jeg, til lige at lave en lille streg på midten her. Åh, den var ikke mørkere. Hvorfor var den ikke det? Sådan der. Og så skal vi have nogle sorte prikker. Det her, det bliver en syvplettet mariehøn. Sådan der. 4. Og 5. 6. Og 7. Sådan. Den kan måske godt få et lille følehorn. Sådan der. Og skal den have øjne? Den skal have øjne, og den skal være cute. Større. Der. Ja. Og så giver vi den nogle pupiller. Ej, den skulle være helt rundt, jo. Ej, det går ikke, det her. Vi gør det om. Jeg har kun 20 sekunder tilbage. Nøj. Det var helt galt. Nu er det altså bare vigtigt, at øjet bliver godt. Men jeg kan også fortryde, kan jeg ikke det? Det burde jeg måske have gjort i stedet for. Men jeg synes, det der, det er ret godt. Hvis vi kan nå det. Hvis vi kan nå det, så giver vi den lige et lille highlight her. Så! Jeg tror, det blev godt. Ej, vi starter med min igen. Nu ved folk, jeg er en trussel, så de gider slet ikke stemme på mig. Eller det ved jeg ikke. Jeg synes altså, den her, den er bedre, meget bedre end min båd. Så hvis de ikke stemmer på den her, så er det fordi, de er bange for at tabe. Og det gider jeg ikke finde mig i. At det her, det er sådan en lærer, Mariehøn. Jeg kan meget godt lide den. Den er sød nok. Men det ligner lidt sådan en lærer i skolen. Ej, den er vel meget fin. Den giver vi 4. En tissemyre. Åh, jeg tror ikke, hun kendte navnet, eller kendte navnet på temaet, eller vidste, hvad det betød. Jeg vil nok sige, at det bliver nok en ener, fordi det forestiller ikke det skulle være. Det er en 3'er til den her. Den er også god. Hvad er det her? Ej, det gider jeg ikke stemme på. Hende her, hun bruger pastelfarve til alle sine tegninger, har jeg lagt mærke til. Men den her gang, der, altså, du er nødt til at lave en rigtig Mariehøn. Wow, der er simpelthen et Mariehøn-kostyme her. Det er en 3'er værd, synes jeg. For du har ikke fattet, hvor mange pletter Mariehønen har. Jeg har aldrig nogensinde set en niplettet Mariehøn. Har jeg det? Ej, den er også meget god, den her. En lille smule simpel. Hvis den havde haft lidt flere detaljer og måske en baggrundsfarve, så havde jeg gerne givet den 4. Og så skal vi finde vinderen. Yes! Jeg vandt igen. Sådan. Det var skønt. Det trængte jeg også bare til oven på den der forfærdelige taber-seance sidste gang. Ej, det var nogle gode tegninger, og jeg synes også, det var nogle gode placeringer. Kirke Marie stemte jeg også på. Jeg gav hende 4 stjerner, og den her gav jeg 3. Så det er fint. Næste tema, det er Halloween. Okay, jeg starter med at lave en helt vildt uhyggelig baggrund. Jeg vil gerne... lad os gøre det der. Den skal faktisk være lidt mere lilla. Hallo? Bliver den ikke mere lilla? Jo, sådan der. Og så laver vi lige sådan en stor en her, hvor vi... Ej, så meget lysere skulle den heller ikke være. Vi gør sådan her. Og så tror jeg, jeg vil tegne et uhyggeligt hus med en sort silhuet. Hvordan skal vi gøre det? Det ved jeg faktisk ikke helt. Jeg gør sådan der. Og så i midten, sådan en skæv tårn og der. Og så gør vi det hele sort her ned til. Okay, jeg starter lige med at udfylde det. Så kan vi altid lave nogle federe detaljer bagefter. Okay, jeg tror, jeg skal lave et tårn nu her. Eller nogle tage på. De må godt være lidt skæve. Ved I hvad, det er faktisk nemmere at lave sådan noget her, hvis vi bare... Hvad er det den her farve, vi skal bruge? Ja. Vi kan jo bare gøre dem firkantet eller trekantet sådan der, så er det meget nemmere. Okay, nu skal vi lave et græskar. Det gør jeg simpelthen ved at lave sådan nogle cirkler her. Det har jeg øvet mig meget på. Sådan der. Okay, måske så er den lidt lav. Måske kunne vi godt gøre det lidt højere. Sådan der. Jeg tegnede faktisk rigtig mange græskar sidste år. Whoops. Så. Det er et rigtig stort græskar, det her. Og så laver vi nogle trekanter. Ej, det er lidt svært, det her. Ved I hvad, der gør vi det samme igen. Så tegner vi sådan der, og så tegner vi den gul indeni. Det var overhovedet ikke gul. Ej, jeg tror faktisk, jeg skulle have startet med den gul. Og så taget sort. Det er ikke særlig godt der. Jeg har kun 16 sekunder tilbage. Okay, orange. Så gør vi lige sådan her. Sådan. Jeg gjorde det. Den har ikke nogen mund, men jeg gjorde det. Det er vores græskar, det der. Vi gør også lige sådan. Jeg nåede lige kun at sætte en prik. Sådan. Flot. Super godt.
den tror jeg altså ikke lige, vi vinder på noget. Og det er grunden til det. Det er simpelthen, fordi jeg kom til at sætte den der. Halvfærdighed, det trækker så meget minuspoint. Åh, den er sød! Den får 4 stemmer, eller 4 stjerner. Åh, det giver altså ikke ekstra point at fitte, men den får 3 stjerner. Åh, flere forskellige slags Halloween-ting her. Det er også 3 stjerner. Nej, det går slet ikke det der. Det er 1 stjerne. Jeg kan ikke se det der, det er Halloween. Der er også en her, der ikke har tegnet noget. Okay, det er også 1 stjerne. Det er måske, fordi det er et spøgelse. Men det tæller ikke. Det er for nemt. Den er meget cute. Den er okay. Ej, jeg ved ikke. Jeg synes, det er meget irriterende, hun skriver henover hele tiden. Det bliver 3 stjerner. Så god synes jeg heller ikke, den er. Den der til gengæld. Prøv lige at se de der skygger. Ja. Det er 4 stjerner. Og så skal vi finde vinderen. Ej, jeg blev heller ikke placeret den her gang. Nå, men det var nogle gode vindere, synes jeg. Det er okay. I det mindste kom jeg ikke på sidstepladsen den her gang. Jeg kom på 6. pladsen. Skal vi lige prøve at tage en sidste runde, og så se, hvordan det går? Det synes jeg da, vi skal. Det er så hyggeligt det her. Jeg elsker tegnekonkurrencer. Men det her Game Pass, hvor jeg kan se de seneste farver, jeg har brugt, det kostede 50 Robux, så jeg synes, det var det værd. Selvfølgelig, hvis man ikke har så mange Robux, så kan det godt være, det er lidt dyrere. Eller ikke, at det bliver dyrere, men det føles dyrere, hvis man ikke har så mange penge. Eller Robux. Ej, nu er temaet månen. Det føler jeg sådan lidt, jeg har været ved. Fordi jeg lavede den der alien på et tidspunkt. Men så gør vi bare noget mere ud af det den her gang. Jeg starter med at... det er en grim farve. Den skal vi have længere ind mod midten der. Det ligner en lortebrun farve. Hvorfor? Kan vi lige... Okay, det der, det kan gå an. Jeg kan leve med det. Sådan der. Så skal vi bare have en lysere farve. Helt lys måske. Sådan der. Det bliver ikke helt lige, men det gør ikke så meget. Så tror jeg vil prøve at lave sådan nogle kratere i den her farve. Sådan der. Og så skal vi bruge en lys farve igen. Men hvor skal jeg gøre den? Den skulle jeg måske have haft ude på kanterne, før jeg havde lavet den. Nej, det kan ikke blive lysere. Så bliver det hvidt. Jeg synes, det er svært at gøre tingene helt hvide her i det her spil. Det bliver ikke rigtig helt hvide. Det bliver mere sådan grå. Vi gør lige sådan her, og så maler vi det over igen med den anden farve bagefter. Så. Se, det kan man godt være bekendt, det her, ikke? Se, det er meget godt, når man gør sådan. Jeg har et helt minut tilbage. Måske jeg skulle have lavet den mere sådan pangfarvet, pang-neon-gul. Men vi kan også lige lave et par stjerner, og så går det nok. Sådan der. Så er vi færdige. Vi mangler en prik herop og her. Og her! Sådan. Okay, så skal vi stemme, men det er nok min først igen. Jeg synes ikke, den er dum. Jeg synes, det kan gå an. Til hvert fald. Så det næste. Månen er sort. Det ved jeg ikke rigtigt. Det er måske... der er trods alt en måne, så den får 2 stjerner. Den er meget god. Lad os give den 3. Jeg er ked af at sige det, men her kan jeg absolut ikke se nogen måne. Jeg kan kun se stjerner, og der er kun en. Der står bare måne. Hvorfor har man valgt ikke at tegne en måne? Det går ikke. Det er jo det går ud på. Det er ikke en stavekonkurrence, vel? Den er meget god. Den får 3. Og så skal vi finde vinderne. Der var ikke særlig mange med i den her runde. Nej, jeg vandt. Og de 2 andre, jeg gav 3 stemmer, de har vundet. Eller fået andet og tredje pladsen. Sådan. Vi var ikke så mange med i den her runde dog. Men det var simpelthen det. Tusind tak, fordi du har set med. Hvis du godt kunne tænke dig så mere, så husk at smide videoen et like. Og så må du da ellers have en mega dejlig dag. Og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej.